Når mennesker omkring os eller vi selv bliver ramt af en alvorlig sygdom, har vi brug for hjælp, enten til at give støtte eller til selv at blive støttet. Alvorlig sygdom spænder ikke kun ben for os som mennesker, men kan også betyde store omkostninger for arbejdspladsen. Når medarbejdere bliver syge, tilbyder vi Amedica kompetent og empatisk rådgivning. Samtidig guider vi til den mest effektive vej igennem sundhedssystemet. På den måde hjælper vi med at frigøre ressourcer og begrænse udgifter til sygefravær. Så sparer arbejdspladsen penge. Sundhedsvæsenet er komplekst og svært at navigere i, og når man bliver syg, så vælter verden, mens livet og arbejdet fortsætter omkring os. Vi Amedica har specialiseret sig i at hjælpe sygdomsramte, så omkostningerne bliver minimeret, både menneskeligt og økonomisk. Vi Amedica lader os hjælpe